streame live til den side, jeg viser lige lidt her. Den meget gerne skulle sige, det er, at den er i gang med at streame live nu, ikke? Quick.com, ja. Det kan jeg ikke, så jeg gør det i går det her, der var der ingen problemer. Jeg testede det 1000 gange.